Hej og velkommen til Maja og Esthers bevis af Pythagoras. bevis, at A'en plus B'en er lig med C'en. Og for at vi kan lave bevis på Pythagoras sætning, skal vi lige have lidt styr på, hvordan man ellers kan bruge A og B til en trekant. Vi ved selvfølgelig, at en areal for en trekant er en halv gange højde gange grundlinje, og i det her tilfælde står vores A og B for højden af grundlinjen. Og for at vi skal bruge de her fire ligedannede trekanter til beviset, ganger vi det hele med 4, så det kommer til at stå 0,5 gange A gange B. Er lidt pænere skrevet som 2AB. Vi ser på kvadrat, og det der kendetegner kvadrat er, at alle siderne er lige lange. I dette tilfælde har vi kaldt siderne C. For at finde et arealet af kvadratet hedder det C gange C, og det er også skrevet som C i anden. Nu skal vi se på endnu et kvadrat. Den her gang er sidelængderne A plus B. Vi finder arealet på samme måde som sidst, ved at gange sidelængderne med hinanden. Det bliver så til A plus B gange A plus B, også skrevet som A plus B i anden. Af de trekanterne, der bruger vi ikke kun 1, men vi bruger 4, og det er derfor, at vi bruger her i vores arealsformel, at vi så ganger vores formel med 4, så det giver 2AB. Jeg går lidt mere i dybden med beviset. Og det vi ved nu er, at arealet er en retvinklet trekant, og at en kvadrat er afhængig af siderne, og derfor må siderne også være afhængige af arealet. Og nu har vi tegnet et stort kvadrat, som I kan se på vores tegning her, og et mindre kvadrat indeni, som går ud til alle siderne, så der bliver dannet 4 ligedannede trekanter. Her er vores retvinklede trekanter, kateterne er navngivet A og B, og hypotenusen C. Det vi også skal tage ud fra det her er, at den store trekant ligner meget den vi gennemgik tidligere, hvor sidelængden var A plus B. Og hvis vi kigger på det lidt mindre kvadrat, kan vi også se, at det var det vi gennemgik tidligere, hvor sidelængderne var C. Tegningen er det store kvadrat i lig med det lille kvadrat plus de 4 trekanter. Nu begynder vi så at reducere vores formel herop. Det starter vi ud med at skrive A plus B i anden ud. Så der nu står A plus B gange A plus B i lige C i anden plus 2AB. Det regner vi så sammen, hvor vi så starter med at sige A gange A og så videre og så videre. Så det kommer til at stå A i anden plus AB plus AB plus B i anden i lige C i anden plus 2AB. Vi kan så sagtens lægge de 2AB'er her sammen, så der så står hernede A i anden plus 2AB plus B i anden i lige C i anden plus 2AB. Fordi nu vi har 2AB på hver side af lighedstegnet, kan vi trække dem fra. Så nu står der bare A i anden plus B i anden i lige C i anden. Det her beviser så Pythagoras. For at det vi har fremstillet er kvadrater. Vi ved, at vores trekant er en retvinklet trekant. Det vil sige, at en af vinklerne er 90 grader. Og da der er 180 grader i en trekant, ved vi, at vinkel A og B til sammen må give 90 grader. Store kvadrat er vinkel A og B altid vendt mod hinanden. Det vil sige, at hver vinkel A og B mødes, skabes en ny vinkel på 90 grader, fordi det er det eneste, der er plads til, det er vinkel A og B, som jeg så sagde før, er lige 90. Den her 90 graders vinkel ligger inde i vores lille firkant. Og da vi ved, at alle siderne er lige lange, da den er formet af vores ligedannede trekanters hypotenuse, så kan vi konstatere, at alle vinklerne i den lille trekant er 90 grader, og dermed et kvadrat. Kig med. Jeg håber virkelig, I har lært en del, og nyt at se på os prøve at bevise Pythagoras sætning. For vi har virkelig nyt at fortælle jer om det.